Velkommen til Gadgets-magasinet endnu en gang. Den næste bil, vi skal se her, sådan en har jeg rent faktisk engang haft. Det var en trehjulet version. Den hed Isetta. Og den er man begyndt at lave igen. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Det er noget med, at man kommer ind ad fordøren. Og det er en sjov lille model. Og det har undret mig, når man nu tænker på Fiat 500, der er kommet i en moderne version. Kæmpe succes i øvrigt. Så hvorfor skulle sådan en gammel Isetta ikke blive til en helt ny version? Og det er den, vi ser her. Jeg har ikke nogen oplysninger om pris og så videre, men jeg synes, den er smart. Jeg synes, det er sjovt at se de her gamle ting, der bliver lavet i en ny model. En foldbar smartphone. Ja, hvorfor ikke? Man har hørt meget om det der med foldbare smartphone, men jeg har aldrig set en rigtig. Så fandt jeg på nettet nogle billeder af en Samsung, der kan foldes. Også en kinesisk model, man eksperimenteret lidt med, som kan foldes. Folder man den ud og åbner den, som vist på billederne her, jamen så har man jo egentlig en lille mini-iPad. Og det vil sige, at man har en kombineret iPad og en smartphone. Åh, det næste her, jamen jeg håber, at jeg kan overleve og opleve den tidsalder, hvor at der kører nogle små flyvemaskiner sammen med os på vejene. Rent faktisk er der nogle lande, der har tilladt, at man kan få nummerplade på sin lille mini-helikopter. I øvrigt en helikopter, som ikke er et eksperiment, men som kan flyve, men den er så lille, at man kan montere propellen sådan på tværs, så den ikke generer trafikken. Og det kan man se her på de her billeder. Nogle fantastiske billeder af det her. Og det er en realitet, at det findes, og det er en realitet, at flere lande begynder at tillade, at man kører rundt i byen med sin helikopter. Og så kan man sikkert køre ud på en plads eller whatever, og så starte derfra. Jeg har ikke set de sko endnu, men Nike har åbenbart lavet nogle selvsnørende sko. Og jeg synes lige, at vise det her billede, jeg så her. Den har sådan en sjov lyd, og så snører den sig selv, og så siger man, så er den rigtig pasform, så sidder den der. Den sidder bare på foden. Jeg håber ikke, den sidder for stramt. Det sidste lille indslag i denne uges Gadgets-magasin, det er en letbetalt aluminiums kuffert, som er bygget op med en masse elektronik. Man kan lade sin telefon rigtig mange gange, man kan bruge den som bord, og den har nogle helt specielle hjul, så man både kan stå på en rullende trappe, og man kan køre den på skrå osv. Tak for nu. Vi er tilbage næste uge med flere nye gadgets her i det lille Gadget-magasin.